Velkommen til Kunsthistorien Kort Fortalt. Nu skal vi lige se lidt nærmere på et værk fra middelalderen. Og middelalderen er en lang periode på 1000 år, som går fra ca. 500 efter Kristus, hvor den kristne kirke sætter sig igennem, og så varer det 1000 år, inden den sådan bliver udsat for alvorlige angreb fra forskellige andre sider. Og i middelalderen, der er der noget særligt med figurerne, vi ser her. Et udsnit, en kopi efter Jomfru Maria, eller Vor Frue, som vi vil sige på dansk, eller Notre Dame, som de siger i Paris, for det er nemlig en kopi efter Jomfru Maria fra Notre Dame-kirken i Paris med Jesusbarnet siddende på skødet. Og det, der er det særlige ved en kirke som Notre Dame, det er, at den er enormt stor. Den er fra en periode, vi kalder gotikken i middelalderen, hvor man byggede enorme, kæmpestore byggerier, som var særlige ved den måde, de tænkte arkitekturen på. Og vi kan faktisk se noget af arkitekturen, der ligesom omkredser figurerne her. Arkitekturen er sådan opadstræbende, og figurerne er også opadstræbende. Og i forhold til antikken, så mister figurerne noget af deres fysiske tyngde. De står ikke rigtigt, de sidder ikke rigtigt, og de fylder ikke rigtigt noget. De bliver tynde i det, og deres tøj er sådan noget, der bare ligger ned over en flade. Og det kan man se her på Jomfru Maria. Hun har ikke rigtig nogen krop, det er bare draperier, der løber ned over kroppen. Og det der er det. Men det, der er det særlige ved Notre Dame, det er for det første, at den jo brændte her i 2019, men den er et særligt symbol for, hvordan man tænkte store sammenhænge i middelalderen. Det er tiden, hvor de åndelige værdier er de vigtigste. Det er kirken, der dominerer tankegangen, og kirken, der har magten til at bygge og bestemme, hvordan kroppen skal se ud, og hvordan figurerne skal se ud. Og det, der er det særlige ved Notre Dames figurer, det er, at de faktisk i forhold til mange andre figurer i middelalderen, ligner en lille smule mere et rigtigt menneske. Så Jomfru Maria her kunne godt ligne lidt en, man kunne møde på gaden. Og Jesusbarnet her ligner faktisk en lille smule en dreng, man godt kunne møde på gaden. Og noget af det, der er det særligt fantastiske ved Notre Dame, det er, at man i den grad, når man har bygget de her kirker, det tog nogle gange flere hundrede år, har man virkelig prøvet at få befolkningen med til at være positivt stemt over for de her kæmpestore nybyggerier. Og herovre bag mig, der har vi nogle reliefer fra Notre Dame, og de skildrer nogle af dem, der har været med til at bygge kirken. Så i middelalderen har man altså haft en arkitekturforståelse, som er anderledes end i dag. Man har virkelig prøvet at få dem med, som at tage respekt, få respekt for dem, der var med til at bygge det, og arbejde med hele befolkningsgruppen omkring byggeriet, så de var positive over for, at man byggede en kæmpestor ny ting midt i byen. Og det er jo det, som er ved at gå galt med arkitekturen i dag, hvor vi bygger masser af ting, som folk hader. Og måske er det også det, der er ved at gå galt med Notre Dame i dag. Når man skal genopbygge den, gør man det på den rigtige måde? Får man folket med sig, eller får man folket imod sig? Der er måske noget fra middelalderen, som Macron og arkitekterne og byplanlæggerne skal lære igen.